Vestjysk Dyrehandel, goddag. Ja, dag, det er Morten fra Storcenter Nord. Jeg ringer angående en haj. En haj? Ja, jeg står og skal bruge en haj til vores store akvarium nede i kælderen. Jeg vil gerne peppe det lidt op. Okay. Jeg kan personligt godt lide hammerhajer, så hvad har du inden for hammerhajer? Og jeg har glemt forresten, at den gerne må være vegetar. En vegetarhaj? Vi gider ikke ned af de andre fisk. I er jo et familiecenter, skal du lige huske. Okay. Ja, det kan vi ikke rigtig hjælpe dig med. I Storcenter Nord har vi ingen hajer. Endnu. Men vi har Nordeuropas største levende koralrevsakvarium. Storcenter Nord. Tid til mere det sjove. Erhvervs- og Vækstministeriet? Ja, dag, det er morgen fra Storcenter Nord i Aarhus. Jeg ringer lige med et ændringsforslag til lukkeloven. Ja. Kan I lave den om, så vi kan holde åbent 8 dage om ugen? Ja, lige nu, der har vi åbent hele ugen, og også alle søndag, så... Ja. Ja, vi synes bare, vi er klar til at tage det videre. Nej, det går nok ikke. Okay. Det er vildt. Hvad så med 2 søndage om ugen? Ja, folk, de elsker søndagsåbent. Er det Kirkeministeriet, jeg skal snakke med så? I Storcenter Nord har vi ikke noget Paris og jul. Endnu. Men vi har byens største gratis indendørs lejeland. Storcenter Nord. Tid til mere det sjove. Aarhus Kommune, Teknik og Miljø. Ja, dag, det er Morten fra Storcenter Nord. Jeg har et spørgsmål om lufthavne. Ja. Vi vil gerne anlægge en lufthavn ved siden af centret. Må man det? Nej. Altså, Aarhus mangler jo en bynær lufthavn. Det er bare fordi, vi allerede har 60 specialbutikker, Føtex og Netto, og så tænkte vi, mangler bare en tax-free shop, så har vi det hele. Ja. Ja, så det er vigtigt, det er en international lufthavn. Gør det en forskel? I Storcenter Nord har vi ikke nogen tax-free shop. Endnu. Men vi har 60 specialbutikker, en Netto og en Føtex. Storcenter Nord. Tid til mere det sjove. Det er Hansen, Totalbyg. Ja, dag, det er Morten fra Storcenter Nord. Goddag. Jeg ringer, fordi jeg skal bruge et hul i mit tag. Ja. Jeg ved ikke lige, hvor meget hul vi skal bruge endnu, men jeg tænker noget i stil med 2x50 meter eller deromkring. Men det vil ikke regne ind, eller hvad? Hvad kan I kan bare... Er det noget, som I har erfaring med? Hvor sagde du ringede fra? Jeg er Storcenter Nord. Vi skal bruge hullet til vores nye pariserhjul, og der er der simpelthen ikke loftøj nok. Så. Men altså, hvis der nu var hul i taget, så kan det jo godt være der. I Storcenter Nord har vi ikke åbent 8 dage om ugen. Endnu. Men ellers har vi åbent evigt og altid. Også alle søndage. Storcenter Nord. Tid til mere det sjove.